C'est dans cette petite boîte en plastique que cet archéologue danois conserve sa découverte. Il s'agit d'un couteau en fer gravé d'une inscription runique. Daté d'environ 150 ans après Jésus-Christ, ce petit couteau de 8 cm a été trouvé dans une tombe dans la ville d'Ondse. Sur sa lame, le nom gravé intrigue. Vi har jo haft Lisbeth Imer fra Nationalmuseet til at kigge på den. Hun tolker indskriften som Hirila, og det kan oversættes noget i retning af lille svær, formentlig. Det er i hvert fald tolkningen af det. Og hvad er lille svær så? Jamen det er jo formentlig, vi tolker det som navnet på kniven. Det kan i princippet også være navnet på knivens ejermand. Vi befinder os jo i tiden 150 år efter Kristi fødsel, sådan ret præcist. Les runes gravées sur ce couteau vieux de 2000 ans seraient les plus anciennes du Danemark. Une exposition spéciale sera consacrée à cette découverte.